I forhold til struktur i organisationen, så skal de være klare. Der skal være nogle klare strukturer for, at den er effektiv. Og det relaterer de der relationer, som der er internt i virksomheden. Firevision de kører med en hierarkisk struktur, hvor der er forskellige niveauer af ansvar, og der er man meget afhængig af operatørerne, som er selve produktionen, og i det her tilfælde, der er det de menige medarbejdere nede på gulvet, som ses her. Og så har vi dem, som der er ansvarlige for dag til dag opgaverne, det er værkførende og overværkførende. Og så står ledelsen for at planlægge strategien og retningen for virksomheden. Og man kan sige, at ulempen med den her strategi, det er, at hver gang, at de menige medarbejdere gerne vil have noget ført op i ledelsen, så skal det faktisk gå igennem 2 led, før det er over ved ledelsen. Så der kan gå rigtig meget galt i forhold til kommunikationen mellem de her niveauer i strukturen. Firevision de gjorde så det, at de lavede om på strukturen i organisationen, så de lavede om til en flad hierarkisk struktur, hvor der er et bredere spænd af kontrol. De ansatte på hvert niveau, de kan kommunikere med ledelsen nemmere og hurtigere, så der også man undgår den her støj, der kan opstå ved, at noget bliver fortalt til en person, så skal personen fortolke det, og derefter formulere ny formulering af det, som reelt set er blevet sagt, for så at sige det videre. Og på den måde, altså der kan ske en fejlfortolkning mange steder i den proces. Og den her flade organisation, det er en motiverende arbejdsform, fordi at det giver mere kontrol til de ansatte, og ansvaret for de ansatte stiger markant. Hvordan kan det så være, at det er nødvendigt at satse på den her flade struktur? Jamen det kan blandt andet have noget at gøre med menneskesynet, som ledelsen de har. Og det var nødvendigt, at det valg, som ledelsen de ligesom tog fremadrettet, det var noget, der havde en positiv betydning, både for virksomheden, for ledelsen og for medarbejderne. Og det kan have noget at gøre med de her antagelser, normer og forventninger, som ledelsen de har til deres ansatte og til deres ansatte. Og der har teoretikeren McGregor lavet et menneskesyn X og Y, hvor et X er dem, som laver minimum i forhold til overenskomsten. Det vil sige, at medarbejderne de er dovne, de er uambitiøse, de er modstandere af forandring, selviske, og de har ingen disciplin. Hvor et Y derimod gør sit bedste, når de møder ind på arbejdet. De er ansvarlige, de er vækstorienterede, de kan identificere sig med organisationens mål og vision. Og der skal virksomhedens ledelse ligesom gøre op med sig selv, hvilken antagelse har de af de her mennesker, som er i virksomheden. Og det er vigtigt, at man antager det ene eller det andet. Fordi det nytter jo ikke noget, at hvis man har det menneskesyn, at medarbejderne de gerne vil lave noget, når de kommer på arbejde, de yder deres bedste, så nytter det ikke noget, at man begynder at indføre en masse kontrolmekanismer, som går ind og sikrer, at de her medarbejdere, de gør, hvad de skal, altså hvad de bliver betalt for. Man kan også sige, at hvis de er Y, så de også så byder de velkommen til de her forandringer, der kan ske i en virksomhed, og det er vigtigt i en international virksomhed, da teknologien og markedet det hele tiden ændrer sig. Ledelsen de tænker over hvilke normer, som afspejler de her antagelser, som de nu har gjort af deres medarbejdere. Og hvis nu at antagelsen er, at medarbejderne de forstår, at forandringen er nødvendigt, og at de gerne vil være med til den, så er det en norm om, at man inddrager medarbejdere i forandringen, tager dem aktivt med ind og forklarer dem, hvorfor vi skal ændre de her ting, og diskutere med dem, hvorfor det er nødvendigt, og hvordan vi kan løse det. Og det er nødvendigt med den norm, når man har præsenteret antagelsen af menneskesynet. Det bringer mig frem til forventningerne, hvor efter de her antagelser, de her normer, de ligesom er blevet indstillet, så er det vigtigt, eller rimeligt, at ledelsen kommer med nogle forventninger til de her ansatte. Man skal forvente, at de rent faktisk gør det, når antagelsen er, at de gør deres bedste. Ledelsens job, det er at formulere og indføre de her ting, som de nu gerne vil have kørt igennem virksomheden. Desværre så er man aldrig 100% enige, men det er så ledelsens ansvar at komme ind og finde en konsensus, hvor alle parter de er tilfredse. Og et eller andet sted, så er det nødvendigt, fordi det er jo ligesom virksomhedens normer og forventninger, altså det er ikke ledelsen, men det er virksomhedens.
Man kan sige, den det er jo præsentationsorienteret ledelse, som der er blevet brugt i den her, hvor de oprunder medarbejderne til at yde deres bedste og sætter udfordrende mål, søger ekspertise og tillid til de ansattes evner. Og med den ledelsesstil her, han ligesom ændrede grundtanken i ledelsen, hvor de først kørte efter kæft til retning-princippet til at udvise tillid til sine medarbejdere. Og hvis man kigger på de fire ledelsesstile, som er lavet i den her Ohio State Studies model, så gik han fra at have der var høj vægt på strukturen og lav grad på overvejelserne, til så at have en lav grad af struktur og så flere overvejelser, en høj grad af overvejelser. Og det gav ligesom, og det gjorde det muligt for medarbejderne at selv at strukturere deres arbejdsdag og vise, at de godt kunne de her ting, de nu ville. Og så kunne lederen, så har han mere fokus på at holde sine medarbejdere glade. Fra den her hierarkiske struktur til en mere flad struktur, så ændrede det også medarbejdernes motivation på den måde, at førhen der var arbejdsmiljøet var ikke særlig godt, da deres chef stod og råbte af dem, og de havde ikke nogen idé om, hvad de lavede. Og det gav dem en utilfredshed i jobbet, og det har noget at gøre med, hvis man kigger på Herzbergs motivationsmodel, så de ekstrinsiske forhold, altså vedligeholdelsesfaktorerne som arbejdsmiljø og politikken, der var det ikke opfyldt, så de var ikke tilfredse i deres job, og det ses også på, at de ofte afbryder deres arbejde. Og ved at de ligesom fik fjernet de her forstyrrende elementer, så fik de en tilfredshed i jobbet, og derefter så kunne man arbejde på de intrinsiske forhold, som er de her motivationsfaktorer, som ansvar og arbejdsforhold, den tillid, som de oplevede at få fra deres ledere lige pludselig. Det var en kæmpe motivationsfaktor i forhold til deres arbejde. Måden på, man kan undersøge kulturen i en virksomhed, det kan man gøre ved at finde nogle informationer og fortolke den, og så har man egentlig virksomhedens kultur. Måden man finder de her informationer, det kan være ved at spørge medarbejderne, det kan være ved at observere, aflæse og føle, føle hele virksomheden. Derefter så fortolker man de her informationer, man har fået, og derefter så har man ligesom fået en forståelse af de her meninger og holdninger i virksomheden, og så har man virksomhedens kultur. Vision, så var der en svag kultur, fordi folk de lavede kun det de skulle, og de mødte ikke på arbejde og sådan noget, men det endte så med, at de faktisk blev glade for deres arbejde, og der kom faktisk en stærk kultur, altså der var kun de gik ned til 1% fravær, som er sindssygt lavt et eller andet sted. Og bestemt ledelse, det kan ud fra situationsbestemt ledelse i modellen, at effektiv ledelsesadfærd, det afhænger af de ansattes parathed til at følge lederen, og hvilke evner de har til at lave de her opgaver. Og Fielders Representation of Contingency Model, det er en situationsbestemt ledelse, hvor der er situationskontrol, og hvilke muligheder der ligesom er. Hvordan er forholdet mellem leder og følger, og hvor meget kontrol ligger der på lederpositionen. Hvis man har klare opgaver og en forholdsvis høj magttildelt bemyndigelse, så flytter man, at lederskab skal være opgavebestemt. Knud Friesenborg var også en rigtig leder, da han var proaktiv. Han gjorde noget før det skete. Han kunne godt se ud af horisonten, at der var en konkurs på vej. Og han gør det rigtigt. Han ændrer jobbeskrivelsen. Han skaber noget værdi for de ansatte. Og derudover så gør han det, der er bedst for alle, og han hyrer topmedarbejdere frem for at hyre nogen, som ikke kan gøre deres arbejde. I forhold til Maslows behovsteori, så tager den udgangspunkt i 2 forskellige fragmenter i den menneskelige motivation, som er behovet for mangeldækning og behovet for vækstmuligheder. Og i behovet for mangeldækning, der er der de fysiologiske behov, som er hviletid, løn, der muliggør indkøb, en højindkøb til livets opretholdelse, så et sikkerhedsbehov, som er sikkert arbejdsmiljø og sikkerhed i ansættelsen. Og for det er ligesom det, der vægter højest. Og hvis ikke de er indfriet, så kan man ikke rigtig gå videre til de sociale behov for respekt og selvrealiseringsbehov, som er anerkendelse af resultater, at man får noget ansvar og får nogle udfordrende opgaver. Man kan sige, at i forhold til fagbevægelsen, så havde
så tog det noget tid at få, det gik ikke bare fra hierarkisk til flad med det samme, fordi de skulle lige uddannes først, de her medarbejdere, og man afskedede også nogle medarbejdere, som ikke rigtig kunne affinde sig med de her forandringer, der skete. Og derefter så på adfærd CRG-teori, så kan man sige, at med den nye strategi, som der blev lagt i Fibration, så fik de egentlig styr på alle de her tre fragmenter i en menneskelig motivation. Det eksistensbehov, realiseringsbehov og vækstbehov. Eksistensbehov, det var det med sikkerhed i jobbet, og et eller andet sted, så var der udsigter til, at de ville gå konkurs, og hvis ikke de fik ændret på et eller andet, så ville de gå konkurs og miste deres job. Så man siger, det fik ligesom på plads, at de ændrede, der kom succes, og på den måde, ja, relationsbehov, social og ydre respekt, det var det med at skabe en fornemmelse af anerkendelse, tilknytning og de der resultater, som de fik lavet, de blev godkendt, og der var en bedre kommunikation mellem ledelsen og gulvet, så man kunne ligesom hurtigt finde ud af, om det var godt eller dårligt, men og også det med, at de tager folk med ind, at de tager folk med ind over udviklingen og ting, man nu skulle lave i fremtiden. Så de også havde medbestemmelse. På den måde følte man sig værdsat. Så er der vækstbehov. Det var det med selvrealisering. Og det gjorde de også ved at give dem udfordrende opgaver. Altså de giver dem noget ansvar, og de får selv lov til at udforme deres dag. Og et eller andet sted, så er det også en udfordrende opgave. Og det var meningsfuldt arbejde. Yes.